Golfkrigen strækkede sig fra den 22. september 1980 til 20. august 1988. Krigen var i den Persiske Golf, Irak og Kuwait. Iran havde før i tiden haft en befolkningsgruppe, som primært var shia-muslimer. Da Irak begyndte at invadere Kuwait, så var de irakiske sunni-muslimer bange for, at iranernes reaktion på invasionen af nabolandet. I 1975 havde lederen af Irak, Saddam Hussein, indgået en aftale med kejseren af Iran angående Shah al-Arab-vandrevejen. Men denne aftale blev ophørt i 1980, fordi Saddam kunne se, at Irans militær var stærkt svækket. Og herved startede så den første Golfkrig. Den iranske revolution og den islamiske republik. I 1970'erne skete der den religiøse vækkelse, hvor Iran vælger en islamisk republik i stedet for en styreform, som er inspireret af Vesten. Sharen, som er en iransk hersker, samarbejdede med USA. Sharen udnyttede den amerikanske støtte til at få magt og til at få en Vesten-inspireret styreform. Han brugte sikkerhedstjenesten SAVAK til at straffe de irakere, der kritiserede ham eller gik imod ham. Dette gjorde, at der kom spændinger og splittelser i samfundet. Industrialiseringen ødelagde mange jobs osv., f.eks. håndværkere og købmænd. Lønnen blev dårligere og ulige, og det gjorde, at irakerne blev utilfredse og forvirrede. Al forvirring om styreformer førte til desperation hos mange irakere. Det førte til demonstrationer og strejker, som gjorde, at Iraks indtægter faldt drastisk. Ayatollah Khomeini, som er en islamisk præst, udnyttede folkets traditionelle og islamiske værdier til at indføre den islamiske republik. Dette skete ved en folkeafstemning. Præstestyret ville have en styreform langt fra den vestlige verden, så der blev oprettet nye regler for påklædning, musik, film osv., så republikken var så langt fra den vestlige styreform som muligt. De ville også have nye love og principper for magtudøvelse. De skulle være på baggrund af islamiske praksis og lov. Den islamiske revolution var baseret på principper, som var ukendt fra den vestlige verden. I den islamiske republik bestod befolkningen af shia-muslimer, i modsætning til resten af Mellemøsten, der bestod af sunni-muslimer. Resten af Mellemøsten var bange for et shia-oprør, fordi den islamiske republik til hver en tid ville støtte shia-muslimerne i oprøret. Den islamiske republik så USA som den store satan, og det præstestyre, der er i dag, har et anti-amerikansk politik. Flertallet i Iran er shia-islam, i modsætning til Mellemøsten som helhed, hvor flertallet tilhører sunni-islam. Ud af de 1,4 milliarder muslimer udgør sunnierne ca. 90% og resten af shia. Shiitterne, muslimerne, det man kaldte muslimerne tilhørende shia-islam, som også fandtes rundt i de mellemøstlige stater, blev inspireret til islamisk revolution på grund af situationen nede i Iran, som de så som deres moderland. Lederne i Mellemøsten så også nysgerrige på den islamiske revolution, da begivenhederne viste, hvilke kræfter de religiøse grupper kunne frisætte. Sunni-muslimske lande med Saudi-Arabien i spidsen, som var Irans modstander, frygtede en tilsvarende udvikling skulle finde sted i deres lande. Efter den iranske revolution frygtede Mellemøstens statsledere Irans opbakning til shiitiske oprørsgrupper, som befandt sig rundt omkring i Mellemøsten. Irak havde også en stor shia-muslimsk befolkningsgruppe, ligesom Iran, og derfor var de irakiske sunni-muslimske Ba'ath-myndigheder bange for shiaernes reaktion på udviklingen i nabolandet. Derefter gik Irak i krig med Iran, hvor Saddam Hussein var lederen. Han kom selv fra et sunni-muslimsk område i det centrale Irak, og derfor ønskede han også, at den shia-muslimske fundamentalistiske trussel for Iran. Selvom krigen var oprindelig mellem Iran og Irak, så havde USA også en stor indflydelse på krigen.
For USA var det ikke en krig om territorium, penge eller ressourcer, men en krig baseret på det politiske konflikt med Sovjetunionen og en magtbalance i Mellemøsten. USA havde svært ved at vælge side i denne krig, da landet havde et svagt forhold til begge parter. De startede med at støtte Iran, men efter magtskiftet, der mistede de dem som allierede. Derfor valgte USA at satse på Saddam Hussein i stedet for at de ikke skulle miste indflydelsen i Mellemøsten. De støttede Irak med penge, men med frygt for, at Irak skulle blive for stærke, så solgte USA dog stadig våben til Iran. En anden grund til salget af våben var også for frigivelsen af amerikanske gidsler i Libanon. Her har vi en tidslinje over forløbet af den første golfkrig. Det startede i 1970'erne, hvor at Iran havde et samarbejde med Vesten, hvor det var ham her, Shahen, som var hersker. Og i 1975 indgik Saddam Hussein en aftale med Iran om den her Shatt al-Arab, som er en vandvej i den flod, der går mellem de to lande. Og i 1979, der blev Shahen sat et herskerpositionen, hvor at Ayatollah Khomeini overtog med et præstestyre, og det gjorde også, at samarbejdet med Vesten blev annulleret. I 1980, der opsagde Hussein den her aftale med Iran om Shatt al-Arab den vejen, og så gik de i krig. Og det gik rigtig godt for Irak indtil 1981, hvor at Iran tog føringen, fordi at deres befolkningstal var meget større. Og i 1984, der rykkede Iran ind i Irak, og det blev til en krig a la Første Verdenskrig. Og i 1986 til 88, der bruger Irak de her giftgasser mod en masse kurder, som slår en masse mennesker ihjel. Og i 1988, der afsluttes krigen, hvor FN hjælper til den her afsluttelse. Og så i 2003, der er det her, at Saddam Hussein han bliver dræbt, når han dør, så er krigen. Iraks invasion af Kuwait sendte USA styrker for blandt andet hæren og flåden til Saudi-Arabien, med den begrundelse, at Irak forberedte en invasion her. Derudover bad USA andre lande om at sende tropper til området. Det lykkedes USA at samle en koalition, da kamphandlingerne begyndte den 17. januar 1991. Den første golfkrig blev afsluttet i 1988 gennem en FN-mægling. Den havde kostet omkring 1 million mennesker livet.